Come on. Goddag og velkommen til TV17 News. Vi har fået besøg af en... hvad var det, du var? Jeg er... terrorist? Nej, ja, det må jeg sige. Jeg smadrer alt, hvad jeg finder. Simpelthen. Altså nu har jeg et fint studie, så jeg gider ikke at smadre dig, men jeg hader verden, derfor. Ja, det har kostet mange penge. Derfor, ja. Din nar. Så. Vi behøver ikke komme op og toppes. Ja, jeg har... Var der ellers noget? Ja. Hvad? Det var der, sådan set. Hvad? Jeg skulle... Hvad er det her for noget lort, de har? Det er sådan nogle slags æren. Æren? Hvad er det for noget lort? Så. Ja, hvad? Nu skal du ikke blive tosset. Hvad var spørgsmålet? Det var, hvad laver du i din fritid? Jeg smadrer ting, mand. Ja. Det kan forstås så vidt. Tænk dig om, ikke? Ja. Nu skal jeg tror jeg lige, vi skal slå koldt vand i brugt blodet, ikke? Det, det kunne godt gå hen og blive et meget svært interview, hvis du bliver ved med det der. Okay. Altså, jeg synes, du skulle læse Bibelen og så... Bibelen? Ja, Bibelen. Det holy book. Hvad er det her for noget lort? Hvad er det for noget lort, de har? Jeg ved ikke. Nu synes jeg lige, vi skal slå koldt vand i blodet igen. Og lige sige... Hold vand i blodet. Hvad fuck snakker du om, mand? Ja, det er bare noget, man siger. Det er svært at gøre i virkeligheden. Nu skal du kraftigt ind i lige høre her. Du. Hey. Tænk dig om. Gå væk med dig, mand. Han er jo dum. Kan I se det? Prøv at se ham, mand. Manden er sindsforvirret. Hvad siger du til mig, mand? Jeg siger, du er syg. Siger du, jeg er syg? Fucking nar. Hvad er det, du står og siger? Var der mere? Nej. Vi har fået et lille indblik i dit liv. Ja, det kan jeg sgu godt huske. Yes. Vi ser det her på skærmen der. Gibbesvin, mand. Så. Mand. Fuck jer. Yeah. Det var det værd. Det var det værd at tage mig fucking fugle for jer. Må jeg godt slå ham? Nej. Mit navn det er Jess. Og jeg vil gerne ind med en udsøgning. En santana ane, eller såkaldt damaskotan. Det er en meget udsøgt god vin fra Spanien. Ej, hvor er det pisse. Ja, fra Spanien, og den er virkelig god og virkelig saftig. Og ja, det var det, jeg havde om damaskotan. Tak for det. Ja. Hey, yes. Hvad? Jeg har fundet en diamant i din vin. Hold da kæft. Gå ned og lære, mand. Hey, det er min diamant. Nej, det er min nu. Nå. Okay, yes. Hej. Goddag, jeg hedder Peter Mogens. Og jeg er i gang med at fremstille en ny bog, der hedder Skid mig i brevsprækken. Den, du kan se mere inde på min hjemmeside. Gå ind på min hjemmeside www. Hej, mit navn det er Gunnar Thorsen, og jeg støtter AIDS. Nej, jeg støtter ikke AIDS. Undskyld. Og jeg vil gerne lige fortælle en lille historie om AIDS. Der var engang en lille dreng. Han blev knippet i røven af sin far. Og så fik han AIDS.
fik den jo sådan cirka sådan her, lige op i numsen. Lige op i numsen. Du fik en AIDS. Husk, lad være med at støtte AIDS. Det er noget lort. Vi har fået en vaskeægte tryllekunstner her i studiet. Ja, goddag, goddag. Goddag. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Magiske Ruben. Det er hans kunstnernavn. Det er mit kunstnernavn. Fantastisk. Men han hedder Ruben Strid. Eller? Ruben Strid. Ruben Strid Benjamin Andersen. Ja, det er mit længere navn. Ja. Men du behøver kun at sige Ruben Strid. Vil du vise? Jeg vil vise nogle af mine magiske evner inden for tryllekunst. Kan du trylle den her væk? Den der, det er jo en, en vaskeægte fottensit. Den kan jeg godt trylle væk. Ja. Så er du det. Jeg ved. Kan du... Jeg har øvet mig på det i mange år. Kan du trylle mine briller væk, eller? Det kan jeg sagtens. Det er et mindre problem. Ja. Så er de væk. Kan du også trylle dine andre væk? Det kan jeg da. Hvad siger du så? Jeg tænker på, kan du få tingene tilbage, eller? Nej, jeg kan kun trylle ting væk. Fordi vi havde faktisk tænkt os at sælge den der plant til seerne derude. Det var faktisk nogle helt nye solbriller. Tak for det. Jeg kan kun trylle ting... jeg kan kun trylle ting væk. Se her. Vent. Det havde jeg ikke regnet med, hva'? Ja, ja. Du kan også tulle den der væk. Det kan jeg godt gøre, det kan jeg love dig for. Det var ikke meningen, at du skulle tulle den væk. Det var til den. Det er næste indslag. Nå. Ja. Det må du undskylde, men jeg kan ikke tulle den frem igen. Nå. Jeg henter nogle flere ting, du kan tulle væk. Ja. Ja. Ja, jeg har fundet fire lamper frem. Skal jeg også fjerne dem? Du skal få dem til at forsvinde. Jeg kan få dem alle sammen til at forsvinde. Det er faktisk min tantes. Jeg kan ikke lide dem. Okay, er I klar? Er I klar? Ja. Hov, det var en gang for meget. Det var et meget dyrt bord. Nå. Men jeg kan jo ikke trylle det tilbage. Kan du ikke prøve? Skal jeg prøve? Bare prøv. Okay, jeg prøver. Er du sikker? Ja, prøv. Nej! Jeg kom til det igen! Nej! Come on.